Den er flydende. Man kan fiske i mange timer med bøjles, uden at skulle tænke over, om man skal skifte agnen på, når man kaster. Det vigtigste ved dette tackle er, at foderkuglen ligger lige ved siden af agnen. Fodret vil langsomt løsne sig og give et duftspor, der lokker suderne til. Og da vi har valgt foderplads, sætter vi også kameraet ud. Det dækker en god del af foderpladsen. Der løsfodres med majs, og der fodres lidt ekstra med grundfoder. Den ene af stængerne med avn og mæsserfeeder kastes ud lige foran kameraet. En af de første gæster på foderpladsen er en gedde, der lige skal se, hvad der sker her. Den stopper et øjeblik, men svømmer så videre på sin aftenjagt. Bare 20 minutter efter vi har lagt stængerne ud, kommer den første suder ind på pladsen. Den æder faktisk allerede af fodret, men kun i ganske kort tid. Så går den ud igen. Og en stor stime af små aborre kommer forbi vores foderplads. En lille gedde kommer målbevidst svømmende forbi. Den ser ikke ud, som om den endnu har fået aftensmad. Suder er normalt meget aktive om natten, og vi ser også suder, der kommer ind på pladsen her i det sidste lys, men vi kan ikke filme om natten. Igen i morgenlyset ser vi en gedde. Faktisk oplever vi her kun gederne aktive i det sidste og det første lys. Det samme er faktisk tilfældet med aborre, men det er ikke typisk. Det var bare tilfældet i netop denne sø. Fordi suderne her i søen trækker rundt langs kanten. Fodringen virker. Snart kommer der suder ind på pladsen. De æder af fodret, men så sker der også noget typisk. De æder ganske kort tid af fodret, og så går de ud igen. Det er et forløb, vi ofte får at se. Men suderen går efter fodret på methodfeederen, og ikke krogavnen. Det gentager sig 10 minutter senere, da en anden suder kommer ind. Fra kameravinklen ser vi kun den ene krogavn. De to øvrige avn ligger længere ude bagved, ude af syne. Morgentimer. Fangsten har forstyrret foderpladsen, men suderne vil snart vende tilbage. Solen skinner skarpt ned på foderpladsen, men suderne er der, selvom de holder sig lidt i baggrunden ude ved de to andre krogavn. Suderne er nu vendt tilbage til pladsen lige foran kameraet. Og de æder af både grundfoder og løsfoder.
Men selvom der er mange aktive suder, så betyder det ikke, at de bare går direkte ned og tager krogavnen. Her sker der noget meget interessant. Suderen kigger mistænksomt på feederen. Den bruger så brystfinden til at mærke efter. Og pludselig bliver den tydeligvis klart opmærksom på, at der er noget galt. Den nærmest flygter. Den slår med siden ned i bunden for at advare de andre, som så også svømmer væk. Vi ser det lige igen. Rigtig se fiskene. Men fiskene vender hurtigt tilbage til foderpladsen, og de er ret aktive nu. Men de undgår tydeligvis krogavnene. Her skal vi se, hvorledes bagbly, altså et stykke bly, der holder linen langs bunden. Der er fortsat god aktivitet på pladsen, men suderne kommer fortsat ind i små stimer, æder i kort tid og trækker ud igen. Denne suder er for eksempel meget målrettet. Den kommer ind på foderpladsen. Æder og går ud igen. Nu har Morten lagt to af krogavnene foran kameraet. Morten placerer suderen på en måtte, for ikke at skade den slimlag. Det er en stor, flot suder på 3,2 kilo. Det er typisk, at man fanger suder lige de første